Goddag. Goddag. Jeg har lige nogle spørgsmål til dig her, som du må eventuelt lige kunne svare på. Det vil jeg da prøve på. Hvordan opstår volden? De kan allerede starte efter for uger, måneder, men også efter år. Altså i nogle tilfælde, der kan det starte allerede, når forholdet er 14 dage gammelt. Det svinger rigtig meget. Andre gange kan det fx opstå, når familien først er skabt, når der ligesom måske er kommet et barn i forholdet, hvor hustruen kan være tvunget til at blive i forholdet, og ligesom ikke bare kan gå for forholdet. Altså egentlig så er det jo faktisk også et samfundsproblem. Nogle har lavt selvværd, og det kan også komme an på, hvor man ligger i samfundet, om man er lavt stillet eller er meget rig. Man kan også være vokset op i det, så det kan være en social arv. Men det har jo i den grad intet at gøre med, hvor mange penge man tjener. Jeg har for eksempel et eksempel fra en kvinde, som har været udsat for psykisk vold. Manden, som hun boede med, startede med at være sød og rar og venlig og kærlig, men pludselig så begyndte han at kritisere alt, hvad hun gjorde. Hun kunne ikke gøre noget rigtigt, og alt, hvad hun gjorde, det skulle kritiseres. En dag så skulle hun de her nye gardiner, og hun foreslog at købe grønne gardiner. Manden han skulle selvfølgelig nedgøre hende og kritisere hende, og sagde, at de skulle være blå gardiner, fordi det var pænest. Så gjorde hustruen, hvad han sagde, fordi hun ville gøre alt for at tilfredsstille ham. Men da hun så endelig kom hjem igen, så sagde man, at det var de grønne, der egentlig var flottest, og på den måde, der kan kvinden aldrig gøre manden glad og tilfreds. Hun kæmpede hele tiden for at gøre ham glad og glemte til sidst sig selv. På den måde, der kan volden lige så stille optrappes. Okay. Hvordan kan kvinderne komme ud af volden? Ja, det første det er selvfølgelig, at de skal turde at tage skridtet videre og søge hjælp. For mange er det en meget stor udfordring, fordi de er så bange. Men også fordi de enten er så fysisk og psykisk nedbrudt indeni. Men når det så er sagt, så er det langt fra rimeligt det, de bliver udsat for. Og de skal have hjælp til at komme ud af det, de står i. Den største hjælp, som man kan give dem, det er et ophold på et krisecenter, som der findes 40 af rundt i landet. Her kan de tage deres børn med hjem, og de kan få gratis rådgivning til at komme ud af deres forhold og komme videre i livet. Er det et problem, at kvinderne ikke tør at søge hjælp? Ja, det er det desværre. Undersøgelser de viser faktisk, at kun 7% af alle de kvinder rundt om i Danmark, der bliver udsat for hustruvold, har fået hjælp og er blevet behandlet eller har været på et ophold på krisecenter. Og derfor er det et alt for lavt tal, som skal meget højere op. Derfor bliver vi som hver enkelt borger nødt til at hjælpe. Vi kan ikke bare vende siden til og sige, at det ikke er vores problem, bare fordi det ikke er vores liv, og det ikke er os selv, der står i det. Vi har alle sammen et fælles ansvar for at gribe ind. Og selvom mange måske tror, at man kan se det på kvinder, hvis de har været udsat for volden, er det meget usandsynligt, at de kan det. Fordi de højst sandsynligt vil gøre alt for at prøve at skjule det. Det er for eksempel ligesom, hvis vi oplever, som er meget normalt, at ens forældre lige skændes, så er det ikke ligefrem noget, man går rundt og siger, at nu har mine forældre lige skændes. De prøver at holde det meget skjult og meget neddæmpet. Hvordan kan det påvirke et lille barn at være i et voldeligt hjem? Det er ekstremt usundt for et lille barn at være i et hjem med vold. Når barnet det oplever vold i hjemmet, vil det føle svigt. Det er både for den, som slår, fordi far slår mor, men barnet vil også føle svigt, fordi mor ikke er i stand til at gøre noget og passe på barnet. Derfor er det dybt traumatisk for barnet. Hvordan kan det påvirke et barn på for eksempel 10 år at være i et voldeligt hjem? Barnet de vil selvfølgelig have de samme følelser, som hvis det havde været et lille barn. Men her kan man selv begynde at snakke med dem, så de vil begynde sådan lige så stille at kunne forstå det. Men når barnet bliver ældre, som her i 10-årsalderen for eksempel, så vil de også begynde at forstå volden mere, måske tage det mere personligt, og tænke, at han eller hun, altså barnet, måske er grunden til, at far slår mor, hvilket jo slet ikke er rigtigt. Hvordan kan det påvirke et lidt ældre teenager at være i et voldeligt hjem? Altså igen, der vil barnet have de samme følelser, og så stadig føle enormt svigt. Men her er det endnu nemmere at snakke om det, fordi de jo så selv er det meget ældre, og meget bedre kan forstå det. Her kan man give barnet en forklaring på, hvad det er, der sker, og hvorfor det sker, og de vil langt bedre kunne forstå det her. Problemet er her, at de kan tage det endnu mere personligt. Derfor er det meget vigtigt at lære børnene at sige fra over for andre, hvis de lige pludselig begynder at virke anderledes.
Hvordan kan volden sætte spor i kvindens liv? Der er mange forskellige ting, som sætter spor i hendes liv. Hun vil selvfølgelig altid kunne huske det, der skete, og det vil altid sidde i hende. Men hun vil føle langt mindre selvværd, og hun bliver uselvstændig og får dårlige tanker om sig selv, fordi hun begynder at tro, at hun ikke er mere værd end til at slå på, fordi det er det, hun er blevet tvunget til at tro på, eftersom hendes tidligere partner har gjort det. Hvis en kvinde har været udsat for vold fra sin partner og møder en ny mand, venter hun kun på, at manden pludselig begynder at opføre sig mærkeligt og begynder at slå hende, fordi hun er så påvirket af det, der engang er sket, at hun stadig begynder at blive ved med at tro på det. Hvorfor vælger nogle kvinder at blive i forhold? Altså, som det er i dag, hvis der er sådan et par bliver skilt på grund af vold, så bliver manden hjemme, fordi det er ham, der har magten. Og derfor vil kvinden selvfølgelig føle sig meget udsat, fordi nu skal hun pludselig ud og have et nyt hus. Og derfor bliver det en af grundene til, at hun vælger ikke at flytte. Men vi vil jo alle sammen gerne have det der perfekte familieliv. Så det at skulle blive skilt og flytte fra hinanden, det vil ofte føles som fallit. Derfor er det meget svære beslutninger at tage. Også fordi hvis der for eksempel er et barn indblandet i forholdet, så vil man selvfølgelig gøre alt for, at de kan få en god opvækst, selvom det jo egentlig ikke er, når de vokser op i et hjem med vold. Hvordan har kvinden i det sociale sammenhænge med andre mennesker? Måske ikke altid udadtil, men vold er jo i den grad tabubelagt, og det er ikke noget, man snakker om. Det er noget, man dækker sådan lidt over og siger tys-tys-agtigt. Det er meget hemmelighedsfuldt, så derfor prøver kvinderne virkelig at skjule det og ikke prøve at snakke om det. Hvem har så brug for hjælp? Er det kvinden, manden eller barnet? Ja, altså alle parter, de har brug for hjælp. Kvinderne, de har brug for hjælp til at komme ud af det liv og få et liv uden vold. Derfor er det meget vigtigt, at det er dem, som ikke bliver så det første prioritet, men det er i hvert fald dem, der er en af de vigtigste, der får hjælp. Børnene har også brug for ekstremt meget hjælp for at kunne forstå, at dem, som egentlig skulle beskytte dem, de har svært ved at gøre det nu, og derfor har de brug for en anden hjælp. Og manden har selvfølgelig brug for at kunne forstå, at det er uanstændigt og fuldstændig uacceptabelt at slå et andet menneske.